I gør. Så må I lige fortælle kameraet, hvad vi gør. Det var dejligt. Nej, trykker du. Det var rart. Tak for den her gang. Det er derfor, I skal tage på Roland 1 til sommer på Kaos. Det bliver ikke andet end Kaos. Tag noget vand. Ja. Derfor skal man ikke ryge. Buah.